Nå, Camilla, så vil vi gerne lige se dig i den nye trøje der. Må jeg få den med hjem? Snakker jeg med Jon. Hvad synes du om den? Jeg synes, altså uden at jeg har et spejl, så tror jeg, at den klæder mig. Jeg synes, det er sgu en fed trøje. Det er bare med at gå ud i shoppen og købe den.